Italienerne er generelt meget modbevidste og velklædt. Den casual stil er helt bevidst. Fordi her, der gælder det om at gøre en god figur. Una bella figura. Det skader i hvert fald ikke at være klædt ordentligt på. FDM Travel har sendt mig på en uges ferie i Toscana for at teste det populære feriemål. Så jeg har lejet mig en scooter for at komme rundt i det smukke landskab og finde Toscanas bedste rejseoplevelser. Toscana er en region, som ligger i den nordlige del af Mellemitalien. Lidt over 2 timers flyvning fra Danmark. Her skal jeg lære at lave pasta helt fra bunden. Jeg ved ikke rigtig, hvordan der skal komme pasta ud af det her. Og så skal jeg møde en rigtig vinbonde, som er dansk. Hvis man er meget dygtig, man gør sådan. Slutligt så tester jeg et helt specielt spacenter, hvor jeg skal dampes godt igennem i en varm grotte med termisk vand. Sveden havler ind, og man har samtidig fornemmelse af, at man bliver renset utrolig godt ud. Toscana er et af de mest eftertragtede kulturrejsemål i verden. Der er rigtig meget at se og smage på. Regionen er på størrelse med et halvt Danmark, så for at få mest muligt ud af min ferie, har jeg valgt at koncentrere mig om nogle få områder ved byerne Pistoia, Lucca og Grosseto. Min rejse starter heroppe i bjergene. Vi er i Lucca, som ligger hernede bagved. Der er lidt nord for Pisa. Her er tilmeldt mig et madlavningskursus for at lære at lave rigtig toscansk mad. Madlavningskurser for turister er meget populære i Toscana. Det, jeg har meldt mig til, foregår på restauranten Tenuta San Pietro. Her laver de rigtig lækker toscansk mad. De producerer deres egen olivenolie og dyrker selv deres krydderurter i haven bag restauranten. Det er kokken Lotte Guido, der skal lære mig at lave mad. Hallo, buongiorno. Buongiorno. Sammen med 2 andre kursister fra Italien. Christian. Hvordan er det? Skal der altså laves noget pasta, du? Retten, vi skal lave, er en simpel toscansk pastaret, bestående af håndlavet pasta. Med tomater og hvidløg, svitset i koldpresset olivenolie, krydret med friskplukket basilikum. Now it's your turn. Okay. Pasta. Farina. Mel. Skal der altså laves noget pasta her? Helt fra grunden. Susanna, farina. You make a hole here? Sì. Yeah. And you put 1 egg? Sì. Oops. Perfetto. L'olio. And you just massage? And Massage. Slowly, very slowly. Oh. Jeg ved ikke rigtig, hvordan der skal komme pasta ud af det her, men altså, jeg har tillid til, at kokken her kan lære mig det. Og det gør han i bedste italienske stil. Si appiccica un po' alle mani, mettiamo questa sulla mano. Og før jeg får set mig om, har jeg lavet min første rigtige pastadej. Det. Ups. Sådan der. Nu skal vi have kørt pastaen igennem den berømte pastamaskine. Så skal pastaen skæres i strimler. Basilikum plukkes fra haven. Tomater og hvidløg svitses på panden til tomatsaucen. Salsa pomodoro. Kommes en lille smule pinjekerner i. Basilikum. Okay. Salt og peber. Og så skal den friske pasta koges. Ja. 1 minut skal det have, så er det altså klar. Det hele blandes grundigt sammen, og så er retten klar til servering. Perfetto. Bravissimo. Oh, René. Chef, salsa pomodoro e pasta fresca, eh? Grazie. It's very good. Buono, buono. Sådan spiser man sig Toscana. Det er frisk, det er lokalt. Og det smager virkelig, virkelig godt. I Toscana er der mange spændende turistattraktioner, og så er der masser af små, hyggelige historiske byer. En af dem er Lucca, som ligger lidt nord for Pisa. Den er omkranset af en 4 km lang og meget flot bevaret bymur, der er mere end 500 år gammel. Man må kun færdes til fods eller på cykel inden for byens mure. Her er meget charmerende og rigtig hyggeligt med mange små brolagte gader. Tårne, kirker og gode restauranter, hvor de serverer den simple toscanske mad. Grazie. Når man siger Toscana, så siger man også god vin. Jeg har taget til det sydligste Toscana, her til Scansano. Her skal jeg møde selveste Mr. Vin. Han hedder Erik Banti, halvt italiensk, halvt dansk. Han har en stor vingård her i området.
hej René. Hej, Goddag. Tak fordi jeg måtte komme. Velkommen her. Tak. Velkommen i Maremma, og velkommen i Vinmarken. Det er din vinmark, det her? Ja, det er en stor 20 hektar, hvor vi har 80% Sangiovese. Sangiovese Ja, og druen. Kan vi se nogle druer her på din stokke? Så det her det er en helt ny klase, Ja, og den bliver helt stor. det bliver helt stor. Mellem fra 300 til 800-900 gram. 800 gram for sådan en klase? Ja. Og hvor mange skal der til af dem for at lave en hel flaske vin? Mindst et kilo. Erik har brygget vin i mere end 30 år. Produktionen foregår på hans vingård i Scansano. Her kan man komme som besøgende og få en rundtur, smage på vin og få et indblik i, hvordan det bliver til. Hvad gør det med vinen at ligge på egetræsfade? Egetræ giver smag, vanilje, tobacco, du får mange smage, og måske du får også lidt mere farve. Ja. Der er ingen tvivl om, at Erik ved, hvad han taler om, og han fortæller med stor passion om vinen, der er brygget på den kendte Sangiovese-drue. Så nu er jeg virkelig blevet sat op til at smage på vinen. Nej. Okay. Okay. For at få en succesfuld vinsmagning er der en række punkter, man skal følge. Først kigger man på vinens farve. Det er en rosso rubino. Rubinrød. Ja, det er en ægte toskanvin. Så skal vinen iltes. Hvis man er meget dygtig, man gør sådan. Det vil give mere luft til vin og åbne vin. Ja. Så skal der duftes til vinen. Du har valnød, kirsebær, lidt vanilje. Og endelig skal vi drikke den. Eller, det vil sige smage på den. Så man mærker hele munden. Du smager vinen i hele munden. Ja. Og så kommer finalen, hvor vi må drikke vinen. Hvis jeg går på restaurant her i Toscana, hvad er det så, jeg skal smage efter for at finde rigtig god toscansk vin? Men du skal drikke vin, som er lavet på området. Lokal vin. Ja. Og som sagt, så gjort. Her i Toscana er der fyldt med små vinbarer. Vineria kalder de dem. Man går ind og får et glas af den lokale vin. It's very good. Va bene allora? Grazie. Prego. Toscana er altså et mekka, hvis man som mig elsker god mad og vin. De laver også en fantastisk kaffe. Og så skal man heller ikke snyde sig selv for at smage rigtig hjemmelavet is. Altså helt frisklavet den her is. Det bliver ikke friskere. Bellissimo. Der er noget for alle sanser i Toscana. Det er det perfekte sted, hvis man vil være god ved sig selv. Toscana har nogle af verdens allerbedste spa- og kurcentre. Her er jeg ved Grotta Giusti, som skulle være noget helt unikt. Det er jeg nødt til at prøve, inden jeg skal hjem. Spa-centret ligger i Montemone Terme, tæt på Pistoia. Det er bygget op omkring en grotte, der indeholder termisk vand. Det er virkelig godt, det her. Vandet er 35 grader varmt. Kommer op fra nogle grotter i bjergene. Fyldt med magnesium, calcium og sulfat, der er rigtig, rigtig godt for huden. Og så er det virkelig, virkelig afslappende. Jeg er på vej ned for at se grotten Giusta. Det er her hemmeligheden findes. Det termiske vand. Så er vi hernede. Man skal være lidt stille. Grotten her blev opdaget ved et tilfælde i 1849. Senere hen byggede man så et spa, fordi man ville udnytte de her helbredende effekter, som vandet har. Her er hemmeligheden bag det hele. Det termiske vand. Jeg har bare lyst til at gå ned i det. Nu er jeg i det dybeste af grotten. De kalder det helvede, og det er med god grund, for her er afsindigt varmt. Sveden havler en, men man har samtidig fornemmelse af, at man bliver renset utrolig godt ud.
dejlig mad, god vin i en utrolig smuk natur. Hvis man vil nyde livet, ja, så er Toskana altså det helt rigtige valg. No, finito.